Den her bog, den vil jeg anbefale, at man lytter, men først skal man læse den. Fordi det er en, sådan en multiplot, eller multikarakterhistorie. Så der er mange forskellige karakterer at holde styr på, og derfor er det faktisk meget godt at have læst den, og så lytte den. Fordi det er en helt anden oplevelse. Men det er smuk, smuk litteratur. Og man kommer ind i hovedet på nogle mennesker, som man måske ikke ellers ville have mødt. Og jeg synes, hun har et formidabelt sprog, og det er både dejligt at læse, men det er også meget dejligt at lytte til. Caroline Albertine Miner, Hummerens Skjold hedder den, og det forstår man, når man har hørt den, fordi en hummer har jo det der hårde, hårde skjold, og så det helt bløde indre, som den så naturligvis beskytter med sit hårde skjold, og det forstår man godt, når man har lyttet til den her bog. Varm anbefaling.